Hej. Vi skal i dag tage et kig på den nye Fuji X-Pro3, som jeg har været så heldig at få lov at låne og anmelde lidt. Kameraet er deres nye i Rangefinder-serien, og der er ingen tvivl om, at det her det er bygget solidt. Så hvis vi kigger på byggekvaliteten, så er det her den typiske Fuji. Det er stærkt, det er kraftigt, og ja, du føler, at du kan kaste rundt med det her, uden der sker noget som helst ved det. Hvis vi skal kigge lidt på knapperne, så er de fornuftigt nok placeret, god kvalitet, det hænger sammen. Jeg mangler måske lidt flere knapper, eller lidt, ja, den er ikke helt så intuitiv for mig at bruge den her, som min X-T3'er er. Det er lidt nemmere på min X-T3'er, og jeg har lidt flere muligheder, og det ligger lidt mere i fingerspidserne. Jeg har haft kameraet i et par måneder, så det er ikke kun fordi, at det her det er nyt for mig. Jeg synes bare, at der er et eller andet i opbygningen, som ikke helt. Og det kommer også meget ind på, hvordan man skyder og hvad man går og laver. I mange situationer er der ikke nogen problemer. Netop derfor så tænker jeg også, at jeg vil sige, usabilityen på det her er måske lidt lavere. Det er ikke kameraet, du bruger i de pressede situationer. Det er kameraet, du bruger, når du har tid. Når du går og hygger dig, når du ikke er presset af arbejde og skal levere. Så vil jeg tage den her i hånden. Skulle jeg ud og levere noget snappy her nu, så vil jeg foretrække min X-T3'er, simpelthen af hensyn til opbygning og hastighed at arbejde med. Men alt i alt, rigtig lækker bygget, og det ser jo bare pissegodt ud. Altså, det kommer man jo ikke udenom. Der er ikke nogen skærm på bagsiden, der vender vi lige lidt tilbage til senere. Godt, det næste vi lige tager et kig på, det er fokusen. Fokus i den her er meget lig en X-T3'er, så det fungerer rigtig godt. Med nye firmware-opdateringer, der er kommet, så virker både ansigtsgenkendelse og øjegenkendelse rigtig godt. Både ved stillestående og bevægelse og tracking fungerer. Det hele virker rigtig, rigtig godt med Fuji's autofokus. Har ligesom fanget princippet og fundet ud af, hvad det er, der sker og hvordan det virker. Det virker bare. Skal vi kigge på billedkvaliteten, så er det en typisk Fuji. Det er virkelig klassisk Fuji. Farverne er super, super lækre. Det hele det står godt. Kontrasten er rigtig god. Du har selvfølgelig muligheden for at bruge de forskellige farveprofiler i kameraet. Inklusiv den nye Classic Neck, de har lavet, som er kommet her i sammen med X-Pro 3'eren. Som giver en rigtig lækker, kølig, men stadigvæk kontrast- og stemningsfyldt fil. Selvfølgelig skyder du RAW, så er du begrænset til en vis måde, men hvis du bruger Capture One, så ligger alle Fuji's profiler faktisk inde i Capture One og bliver tilføjet, så man holder looket, ligesom man vil have på en JPEG. Når det er sagt, så er der ingen problemer i at ville skyde JPEG ud af den her direkte og køre løs med det. Filerne er super, super fine, og kvaliteten er super god. Ja, vi skal som sagt tage et lille kig på de sidste ting ved det her kamera her. En af de store ting, det er skærmen. Som I kan se bagpå, så er der ikke rigtig nogen skærm. Der er den her lille bitte skærm, der viser, hvilken filmsimulering man bruger. Og det kan sige sig en lille smule gimmick, men jeg synes faktisk, det er meget fedt. Og hvis man ikke er til sin filmsimuleringsvisning, så er der også mulighed for at skifte herover, så det viser nogle basic indstillinger på ens kamera, altså hvad man har sat det op til. Kameraet er ikke uden skærm, selvom det måske ser sådan ud. Vi har en web-ned-skærm, hvor det er muligt at skyde og bruge, så vi kender det. Ulempen ved den her, det kan man jo slås frem og tilbage om. Nogen synes, det er fedt, nogen synes, det er træls. Man kan sige, at du kommer ikke til at gå og kigge så meget på din skærm, hvis du er ude at skyde, så her der koncentrerer du dig mere om at fotografere. Ulempen er, at det begrænser også nogle ting. Det gør arbejdshastigheden længere. Skal du finde noget i menuerne, skal du til at klappe ud og stå og flander med det og sådan nogle ting. Når det er sagt, så giver det også nogle udfordringer, når du skyder på stativ. Hvis I kigger, jeg har sådan en lille en på under her, som egentlig bare er fra Peak Design til at have min rem. Men hvis du forestiller, du har en lidt større fod til et stativ, og I ser allerede her, så bliver jeg faktisk begrænset i, skærmen går ned og ligger fuldstændig vandret. Men selv den lille en her begrænser faktisk, hvilke muligheder jeg har for at bruge skærmen.
Hvilket især hvis man vil lave video, og ingen tvivl om det her, det er mig, der må stille fotografer, man laver ganske udmærket video, men du bliver lidt begrænset det her, eftersom du ikke rigtig vil kunne bruge det på et stativ. Så ja, der er nogle ting i det på den måde. Skærmen er gemt, nogen vil elske det, nogen vil have det. Lad nu være med at forsøge at overbevise andre om det. Hvis du skal bruge din skærm, så er det her bare ikke kamera til dig, så tager du et andet kamera. Det gør ikke det her kamera forkert. For nogen er det her det eneste rigtige. For nogen er det en gimmick. Men at Fuji har mod til at gå ud og lave noget så radikalt anderledes end andre, synes jeg faktisk vidner rigtig godt om, hvem Fuji er, og hvad deres mod og hvad deres fokus er på deres ting. Der er ingen tvivl om, at skærmen der gennem væk gør, at du er mere i the moment, han har sagt. Du er mere med i det, du går og laver. Jeg har især brugt det her kamera, når jeg har skudt street, som jeg også vil vise jer lidt i nogle billedeeksempler lige om lidt, som jeg har gået og skudt og forklaret lidt om dem. Og der synes jeg faktisk, det virker rigtig, rigtig fint. Og der er jeg ikke travlt, og jeg er ikke presset i situationerne. Jeg nyder bare at gå og fotografere og lave billeder. Og jeg ser på en anden måde, når jeg ikke går og kigger. Der er en form for en spænding i det, når du ikke kan se, hvad du har skudt. Især hvis du lader helt være med at bruge det. X-Pro 3 er en rangefinder, hvilket betyder, at vi har den lille gennemsigts optiske søger heroppe. Selv er jeg ikke den store fan af løsningen. Jeg synes, det er for svært at vurdere. Jeg kan godt lide, at man kan se, hvad man får med det samme, men langt den meste af tiden har jeg brugt EVF'en på det her kamera. Og heldigvis er EVF'en super god og virker rigtig, rigtig fint. Så der er ikke noget at være bange for på den måde. Det er den typiske høje Fuji kvalitet. Og viser rigtig godt din farver og lys og kontraster de her ting. Og mange indstillingsmåder. Men hvem er kameraet egentlig målrettet mod? Fordi man siger, sensor og processor i det her er det samme som det, der sidder i en X-T3'er. Og det er alt andet en smule dyrere, især hvis du vil have den i den lækre Dura Black, i stedet for den her almindelige matte finish. Det er nok mindet lidt mod fotografen, som allerede har kamera. Men som vil have noget andet, som vil have noget, når han går en tur, som vil have noget, når han er på ferie med familien, som vil have noget, hvis han laver nogle små intime portrætter, måske lidt til en journalist, altså reportagejournalist, vil kunne have god brug af det her i nogle situationer, fordi det virker småt og anonymt. Især med de rigtige optikker på, virker det ikke specielt voldsomt og intrusivt. Altså, man føler ikke, man trænger sig på og kommer brasende ind med sit kæmpe kamera skyder løst ud til højre og venstre. Det er nok ikke kamera, vi vil se så meget i modebranchen. Jamen, der er mange situationer, hvor det her kamera ikke egner sig. Og så er der rigtig mange, som vil falde det på grund af skærmen. Men de falls, som man kan sige, det har på grund af skærmen og måden at arbejde med det på, er også det, der gør, at det vinder i andre situationer. Så X-Pro 3 er kamera for dem, der elsker rangefinder selvfølgelig. Dem, som vil fordybe sig lidt i fotografiet og lege lidt med det. Som ikke nødvendigvis synes, det er så afgørende, om det koster 2.000 kroner mere eller mindre, eller 3.000 eller hvad det nu gør. De skal bare have noget, der er lækkert at have i hånden, noget lækkert at gå med. Jeg synes, her der får man en god pakke, især til de her ting som streets, intime portrætter og sådan ting. Og kameraet er hurtigt, effektivt, virker godt, og ja, når man ikke skal bruge sin skærm, så er det lige så godt som så meget andet. Er man afhængig af skærmen og hurtigt skal tjekke sine ting og sådan noget, jamen, så er det noget andet, man måske skal vælge. Så det her, det er ikke en end-all, do-all, men det er heller ikke tænkt til at være det. Kameraet er virkelig tænkt til at udfordre dig fotografisk. Få dig til at mere lege med det, få det mere til at være mere fokus på det at lave et billede, end at rode med teknikken. I en stor del af tiden, når jeg har brugt den her, så har jeg indstillet den på manuel, og så egentlig bare kørt min blænde op og ned, når jeg er gået skudt, som sidder ude foran på optikken. Og så er jeg egentlig lidt bekymret, ISO er stået på auto, og min lukketid har jeg sat på det, jeg nu synes, jeg skulle bruge. Og så er jeg egentlig bare gået rundt og hygget mig og skudt med det. Der har ikke været så meget fokus på teknik. Og det at få fokus væk fra det tekniske, det er noget af det, det her kamera er rigtig, rigtig, rigtig godt til. Så det sætter jeg stor pris på, når jeg går og
tager billeder, hvor det ikke er arbejde. En ting er teknikken, når jeg er ude ved en kunde og står og skal tjene penge og arbejde og skal løse en specifik opgave for dem hurtigst muligt og bedst muligt. Noget andet er, når jeg går og får lov at være mig og nørde og hygge mig med det, jeg går og laver. Og der giver det her kamera bare noget helt andet end at tage det store spejlerflex eller et andet mirrorless med. Det er en helt rangefinder-typen, det er, at der ikke er nogen skærm, det betyder noget. Vi vil hoppe ind og tage et kig på billederne. Jeg vil prøve at kommentere lidt og fortælle lidt om, hvad min oplevelse har været med at tage de enkelte billeder. Men alt i alt, super lækker kamera. Klart med anbefaling. Husk kun at købe det, hvis du er den rigtige bruger. I det næste lange stykke af videoen her vil jeg gennemgå og sortere en hel stribe billeder fra min tid med eksporteren og redigere dem. Det er et langt stykke video, så I er velkommen til at hoppe i det. Jeg har inkluderet sortering og det hele, og redigering af 120 billeder, så der er lidt at kigge på. Hvis I har spørgsmål, så smid endelig en kommentar efter videoen. Tak, og nyd showet! Hejsa, og velkommen til. Jeg har igennem det sidste stykke tid haft lånt det nye Fuji X Pro 3, som er Fujis nye rangefinder-opgradering til deres Pro 2'er. Jeg har samlet nogle af alle de billeder, jeg har taget i katalog her i Capture One, og nu vil jeg prøve at gå dem igennem og kigge på dem og redigere i dem, og det er også mit første kig. Så følg med og se, hvad der bliver her. Skal jeg prøve at gøre det lidt hurtigt, men det bliver måske lidt langt. Godt. Jeg vil starte med simpelthen bare lige løbe nogle af filerne igennem her. I første billede her, det er Jonas Rast, der faktisk står og fortæller lidt om, hvordan han var med ved udviklingen af det her kamera. Det var til et foredrag i Vejle. Så er der et fint lille stikkontaktbillede. Og Ip for Fuji. Ligner han en, der kan finde ud af at bruge det kamera. Skarp skytte uden lige. Jonas i fuld gang her. Lige en, der har rodet lidt med nogle farver og noget komposition, folk der ser foredrag. Jeg løber lidt hurtigt igennem det her, når vi så redigerer dem, så kan vi bruge lidt mere tid på det. Lige nu der sidder jeg bare lige og rater og markerer, og jeg trykker simpelthen bare et her i Capture One for at hive det med over. Og beloved street photography her, ligesom det er en af de ting, jeg elsker at bruge mit Fuji til. Også det her nye kamera gør det rigtig godt. Jeg vil se, at jeg har skudt flere ting samme sted for ligesom at prøve at arbejde mig frem til et billede, jeg synes er godt. Det må være hårdt at være på arbejde. Jeg kigger egentlig lidt på, hvordan det egentlig bare lige farver og komposition og så videre nu her, for hvad jeg har lyst til at prøve at redigere på. Og det er en meget blandet landhandel, det vi vil se her. Alt muligt street, og ikke kun for den samme dag, men jeg har simpelthen gemt det hele til en gang redigering her. Her har jeg simpelthen siddet et enkelt sted og ventet på forskellige personer og forsøgt at få spejlingen og i vandet her med for at få noget ud af det. Jeg fortsat med at fotografere i det samme område her. Den drejer sig hele tiden om samme trap her og flytter mig rundt. Billederne med vandpytten også heroppefra. Og prøver at få forskellige billeder ud af det samme lille område. Så der er rigtig mange muligheder, når man arbejder med det her streetfotografering her. Nu kan vi se, den har lidt svært ved nogle af de røde farver her. Det kan også skyldes den farveprofil, jeg har skudt med. Den er lidt aggressiv. Der ser det til gengæld godt ud.
det her, det er som sagt rå og usorterede filer, uden jeg heller har set dem før, så ja, der skal jeg lige lidt sortering til. Her, der kan vi se, der vil jeg, de siger, det ikke er nødvendigt med stabilisator, men altså sådan et billede som det her, hvor man bevidst gerne vil have en lidt længere lukketid for at gøre to uskarp, der havde det jo været lækkert med stabilisatoren. I ser her, jeg er gået rundt på Aarhus Banegård og forsøgt at tage nogle forskellige billeder. Jeg har nok kigget lidt på både refleksioner og farver her. Jeg ser nogle dage i den røde jakke her, hvor jeg har egentlig fokuseret lidt på jakken og for den røde og den gule farve var lidt spændende med de lidt kolde farver for noget af alt metallet her. Og ja, kommer vi lige straks op på i forhallen, hvor jeg har brugt et skilt til at lave spejling med herover for 7-Eleven. Og udendørs også fået nogle af de seje unge gutter, der lige stod og fik en smøg. Men altså det her med at gå rundt og tage billeder, det er en rigtig sjov ting, og noget jeg virkelig nyder at prøve at se motiver og prøve nogle ting af, og det giver en frihed i kraft af, at jeg ikke føler, at jeg skal komme tilbage med noget. Jeg har plads til at kigge på farver, jeg har plads til at kigge på mønster og kontraster, jeg har plads til at tage dårlige billeder, i den her måde at fotografere på, der passer eksportræren mig faktisk rigtig fint, til at jeg ikke fejler, jeg er glad for min eksportræer også, men eksportræren og det, at man ikke kan kigge billederne, giver bare en eller anden spænding og leg, når man går rundt og fotograferer, som man ikke har på samme måde, når man ser billederne direkte. Det er jo lidt en test af, det er temmelig mørkt, som I nok kan se, og hvad hedder det, i modlys indenfra her. Og så får jeg prøve autofokusen lidt af, så rammer den faktisk pænt på de fleste af skuddene. Og det er en presset situation, det var altså pænt mørkt på det her tidspunkt. Misset den fokus. Den gør det altså rigtig godt med fokus. Det minder meget om min XT3'er, vil jeg sige. Vi så se, hvor meget vi kan hive den der op i skyggerne. I ser her, da jeg er gået en tur rundt i Herning en aften med lidt regnvejr og været på jagt efter nogle motiver. Og det er lidt det her med, at og bare udforske og få lov at lege og kigge efter regndråber og lys og skygger og personer og silhuetter og bevægelser, ikke bevægelser og sådan nogle ting, situationer. Den her jagt uden egentlig at have et specifikt mål eller billede i hovedet, men at få lov at visuelt gå ud og gå på opdagelse. Det er noget af det, som jeg synes er det fede ved streetfotografiet. Der er ikke rigtig noget, der er ikke nogen, der kan fortælle dig, om det er rigtigt eller forkert. Det er leg for fotografen. Om det så er, hvor jeg forsøger at tage billeder på en vindue af regndråberne, eller det er mennesker, eller det er solskin, eller det er mørkt eller lyst. Der er ikke noget rigtigt eller forkert. Det gælder bare om at få udforsket og leget med det. Jeg vil forsøge mig med at skyde igennem en våd rude her. Og igen, det her, det er jo, altså, det her, det er ikke noget, der viser noget om, hvor skarp kameraet tegner eller noget, men for mig at se, så er det her ikke et kamera, hvor det nødvendigvis, selvfølgelig skal det tegne flot, men det her, det drejer sig lige så meget om, at det er kamera, man kan være kreativ med, og man bruger øjnene på en anden måde. Ja, det er jo igen et sted, man kan sige, det her, det er en temmelig mørk skov, der kunne det være rart nok med stabilisatoren, når man skulle tage så et billede her, så man kunne have holdt lukketiden noget.
Så man slår dem for at gå helt så højt op i ISO. Og igen her også, ikke? At jamen, der er altså mørkt derinde i skoven. Vi tester noget dynamic range med. Se, jeg har gået rundt inde på godsbanen her og forsøgt at fange noget med den her betonhjerne og en person, der sad. Så jeg går videre op igennem byen her. Nogle røde jakker har nok lige fanget mig ved trapperne og mønstret her. Der er sgu lidt spejling og lidt skygge, kontrast. Og så er der noget her, der vender omvendt. Og igen, der leger lidt med refleksioner igennem glasset her. Man er ved at være kreativ. Jeg fandt et eller andet inde i butikken, som jeg holdt op foran optikken, der gav en masse mærkeligt lys. Vi ser noget af det, som eksportereren for mig er god til, det er, når jeg finder sådan noget her, at jeg kan få lov at lege og være kreativ. Der fungerer den rigtig godt for mig, og der er ikke så meget teknik i det. Det bliver bare den kreative del af fotografiet i stedet for. Når jeg i de der situationer som det her, hvor jeg lige hurtigt vil skyde. Jeg ser, den misser fokus på billede 2 og ikke på billede 1. Men jeg tror egentlig ikke, det er autofokusen som sådan, der gør det. Det er mere måden med kameraet. Jeg tror, det er brugen af kameraet, der gør det sværere for mig at ramme, end hvis jeg var sammenlignet med min XT3'er. Jeg har helt sikkert stået og leget med de her trekanter, der har været i masten, for at se, om jeg kunne få noget kreativt ud af det. The famous stairs of Aarhus. Det er jo lidt den misset fokusen der. Men det er vist en fejl før. Jeg ser, jeg har været en tur rundt her og forsøgt med lidt af hver på trappen her. Op fra og ned og nede fra og hen langs med. Og en flot hue havde på dernede. Hun gav mig også lige et vink derovre. Der ville jeg godt høre, at der var flere fliser derfor. Måger, folk der går forbi. Der var lige nogen derude til Instagram-billeder der. Og en derude løbentur. Og ja, lidt her var bund af glasserne og spejling. Ikke? Igen her, lege med refleksionerne hele tiden her. Så er vi nede og ser, om der var nogle spændende mennesker på letbanen. Og en flot bænk. Yay! Farver kan vi godt lide. Anderledes vinkel, lyskryds igen, skøjtebanen, spejling, og det blev aldrig helt, som jeg ville det. Jeg var faktisk mere glad for billedet her til sidst med lyset i reglingen. Og lidt. Okay, nu har vi set i street. Nu går vi over i noget, hvor jeg har haft kamera til at stå ved siden af på et job, jeg skød. Så har de lidt skudfare med model i studie. Uden flash eller noget som helst. Vi ruller jo igennem den. Der er nok mange her. Makeup artist. Stylist. Ja, synes jeg faktisk, man kunne se, at autofokusen gjorde det rigtig godt, selvom hun går imod mig, og vi har lys inden for siden, når hun går i optikken, så fulgte den rigtig pænt. Jeg går baglands, mens hun går imod mig, og vi bevæger os faktisk sådan relativt hurtigt. Altså, jeg har lige speedet det hele lidt op her. Så hurtigt er jeg heller ikke i min sortering. Det er lige sat hastigheden op til 300% her. For en kort bemærkning, så I ikke skal sidde og kigge på, at jeg... Glor billeder igennem her i alt for lang tid ad gangen.
synes faktisk, det er meget sjovt at have et kamera som eksporterer til at stå ved siden af, når jeg har et shoot til at lave nogle sådan lidt anderledes billeder med. Det giver lidt af en frihed, og så længe kunden ved, hvad det lige drejer sig om, så er det faktisk meget sjovt. Og jeg har flere gange oplevet, at kunden faktisk udvalgte billeder, som er skudt med eksporteren, ja, eller i andre tilfælde min XT3'er, som jeg har haft stående ved siden af. For eksempel nogle af dem oppe ad væggen her, ved jeg kun, hvad lyder, de er blevet brugt til katalog og reklame. Godt, så fik jeg lyd med alle sammen igennem, så prøver vi lige at hoppe over på min rating her, og så tager vi dem simpelthen fra en ende af og prøver at redigere lidt på dem og ser, hvordan de holder op. Den her, den ser ikke ud til, at jeg har ramt den helt i fokus, der har jeg heller ikke. Det er nok igen mere min skyld, end det er kameraets skyld. Her, der har jeg haft kameraet i hånden i cirka 2 minutter, så den er relativt begrænset, hvad jeg har haft erfaring med den der. Nu vil jeg prøve at redigere den, til trods for, at den ikke helt sad i skabet. Det behøver ikke altid at være pivskarpt, jo. Nogle gange, så må det godt bare være sådan. Okay. Så får I lidt at se fra Capture One her, også hvordan jeg bruger det. Før og efter. Fungerer nu alligevel meget godt. Så har vi en god IP her, som står lige og tester en XT3, eller en X-Pro 3 også her. Nu vil jeg se sådan nogle billeder som det her. Det er, hvis I ikke ved det, så er en god IP. Det er IP for Fuji Danmark. Så det er ham, I skal give skylden, hvis I ikke kan få jeres kamera. Det er ham, der står for, at japanerne de får sendt noget hjem til os her i lille Danmark. Så jeg sidder og laver lige en lille vignet på ham for at holde fokus. Det gør jeg selvfølgelig på et nyt lag i Capture One, så jeg har kontrollen over det. Der er lidt med highlights og shadows i det her. Så skal der rodes lidt med farver, og det er nok noget med at få tonet billedet lidt i både shadows, highlights og midtones. Så jeg køler skyggerne ned her, og så varmer jeg nok lidt op. Ja, vi varmer op i highlightsene her for at prøve at give det lidt varme igen. Køle skyggerne en smule mere. Det er en af de fede ting ved Capture One, der er masser af muligheder for at lege, og det er nemt at se ovenover for så videre. Lidt clarity, og ja, så er vi vel egentlig ved at have lavet en flot IP her. En lille smule ekstra vignette på. Så filerne reagerer egentlig rigtig fint, synes jeg, på redigering her. Så det er jo positivt. Det har jo meget at sige for, hvad man egentlig kan presse ud af sådan en kamera. Se her, der er beskærligt. Så går jeg lige ind og fjerner den, så jeg kan få et mere bredt format her. I lidt mere 16:9-agtig cinema edition her. Og retter vignetten lidt til på. Nogle gange kan det være sjovt at beskære billederne lidt anderledes. Så det er også en af de fede ting, hvis man ikke skal printe og kun levere til web, som vi i stor del gør i dag, så er der lidt mere frit til at lege. Så har vi Jonas i fuld sving. Jonas er dansk fotograf, og han har faktisk været så heldig at få lov at være med i udviklingen af X-Pro 3. Så hvis I har noget at brokke over, som I ikke synes er godt nok i det her kamera, så skal I bare fat i Jonas, så giver I bare ham skyld. Det er hans skyld det hele. Ish. Der er slet ikke nogen japanere, der er blandet ind i, hvordan det her det er løbet af staten. Altså, næsten i hvert fald. Hvis I ikke kender Jonas, så skylder jeg også jer selv lige at kigge forbi hans Instagram med hans fantastiske streetfoto. Det kan I finde på Instagram, hvis I søger efter Jonas Rask. Han, ja,
ufattelig dygtig og helt klart værd at give et lille follow. Senere på aftenen har jeg snakket Charlene Winfred også, som lige pt. Befinder sig i Irak og fotograferer dernede, og fantastisk dygtig fotograf og arbejder med meget vigtige projekter indenfor. Så helt klart også værd at tage et lille kig på. Så hvis det, altså det skal lige sige, det her skud her, de er skudt med et af Fujis demokameraer, så det er før det reelt set var i handlen eller noget her, der er vi helt ude i de første, og jeg har heller ikke haft, altså det, jeg har bare rendt rundt og leget lidt med kamera, imens Jonas holdt foredrag. Så det her, det er ikke sådan super advanced skud endnu på det her udstyr her. Det er stadigvæk i helt klart i læringsprocessen. Ikke desto mindre, så skal vi da have kigget på dem. Det er så meget fedt som sort-hvid. Og lige der en lille smule farve i det. Red buttons. Nu laver vi lige en lille beskæring. Vi kan få lidt fnidderdæk. Så jeg skal lige have de her prikker væk. Og det er jo egentlig et dust tool, jeg lige bruger her. Men det kan sagtens bruge til lige at fjerne den små ting, som irriterer ind i billedet. For lige at rydde lidt op i den her overflade her. Så er der nok noget hvide balance, vi lige skal have rettet til. Og så falder farven godt nok meget. Så skal måske lige lidt tilbage igen. Det er ikke altid, at den matematisk korrekte hvide balance er den fedeste, så var der lige lidt til at give den lidt kontrast og clarity her. Går jeg lige ind og tager fat i den røde farve her, fordi jeg synes, den er lidt gul i det. Og jeg vil egentlig hellere have den over i det mere den anden. Ja, sådan der er stedet for. Synes jeg passer bedre til billedet her. En lille smule. Sådan. Det her billede vil jeg lige prøve at rette op og se, hvordan det ser ud, hvis vi lige retter linjerne lidt op her. Ja, det kunne jeg bedre lide. Og så skal det have noget kontrast. Jeg sidder lige og retter lidt på hvide balancen og lyset i billedet her. Lidt shadow highlights i de mørkeste skygger lidt ned igen for at holde kontrasten. Jeg kan egentlig godt lide, at jeg kan se alt ind omkring lysstofraden. Så skal vi lige have kigget lidt på color balance. Det er de fantastiske nemme værktøjer til at tone med Capture One, som har en utrolig stor kontrol. Så jeg virkelig sidder og leger med de forskellige her, og det er splittet op på shadow midtones og highlights, så det er nemt at kontrollere de enkelte områder. Nogle gange så fyrer jeg helt op for farven for bare lige at se. Så. Rydder lige lidt med farven og ser, hvad vej jeg umiddelbart vil trække de enkelte ting i her. Det er bare skal op lidt neutralt. Det skal ikke være for voldsomt, så får det lige noget clarity her, så jeg popper det lidt. Jeg skal godt tage lidt structure. Bang bang. Screw it on that one. Og vi hiver lige ind her. Hopti. Jeg ser mange af de ting, jeg faktisk sidder og laver, især på de her billeder her, det er egentlig meget sådan basic raw conversion med farver og kontraster. Toning, hvis det går vildt for sig, og ellers mest bare kontrast. Få billedet til at poppe lidt mere. Man behøver ikke de helt vilde ting. Det fungerer Capture One for mig rigtig godt.
Det her, det er et hurtigt skud af et lille kamera, som en af de gode fotografer benyttede sig af. Så jeg kan se, at selvom ting de blev slidt, så blev de ikke nødvendigvis ringe. Faktisk så snakkede vi en del om, at sådan 35-1-4, som du sidder på her, selvom den bliver gammel og battered og har nogle defekter, så er det lige ved, at det næsten er bedre, og den bliver bare mere interessant. Den får karakter. En lille portræt her, der er taget ved skoven ude for juletræer. Det kunne faktisk også godt crop om til en 16-9. Jeg bare lige har en eller anden 16-9 periode lige nu, tror jeg. Sådan lidt filmsk. Eller også sådan bare fordi jeg ikke har en proerne til at skyde panorer med på film. Alligevel noget at hive i highlights her. Fungerer ret fint. Og så kan vi godt dæmpe resten en smule. Burde nok da lige lave et nyt lag her, sådan i griner. Jeg bruger nogle genveje nu her, når jeg sidder og arbejder med lag af de her ting her i Capturen. Og det er en af de fede ting ved Capture One, det er, at I har mulighed for at sætte jeres egen genveje op. Så hvis I ikke kender Capture One, så synes jeg klart, at I bør give det et kig. Og hvis I skyder med Fuji, så er det bare en endnu bedre løsning. Fordi for det første, så håndterer det Fuji-filerne rigtig fint. For det andet, så jeg har I mulighed for at få en billig udgave af det nu her, når I bruger jeres Fuji. Og vi kan lige prøve at se, om vi kan hive fat i nogle hudtoner herinde. Har vi noget der? Det er ikke sådan, de her farveprofiler, som Fuji har, de er rigtig fede, og det er en af de fede ting ved Fuji. Men nogle gange kan det godt være lidt... man skal lige have den... kan godt være lidt hård ved hudtoner nogle gange. Så det gælder om nogle gange lige at passe lidt på, man ikke får det gjort. Über the edge. Hive lidt af det røde ud af hovedtonerne på det her. Det kan hjælpe lidt. Det kunne det vist godt. Nå jo. Jeg snakker halvhøj ISO, og eller halvhøj, det hedder vel helhøj ISO 6400 i den mørke skov. Og alligevel så må man sige, at det her det tegner egentlig rigtig pæn, og farver og støj og så videre hænger bare rigtig godt sammen. Jeg synes fuldt, at de virker til, at de har fået lavet sig et rigtig, rigtig godt kamera. Men det var jeg næsten heller ikke i tvivl om, at de havde. Det er lidt sjovt med de kameraer her, fordi det minder egentlig meget om et X-Pro 3 i teknikken indvendig. Men når vi kigger på, hvordan kameraet er i hånden, jamen, så er det et helt andet kamera. Og det skyldes jo det her blandt andet med, at man ikke har skærmen bagpå. Og det er klart, det gør en forskel i brugen af det. Men, og i starten tænkte jeg, at det er et andet fis. Men der er et eller andet over det alligevel. Og i min bog, så er det ikke et arbejdskamera som sådan. Men det er helt sikkert et, som jeg synes er hyggeligt at gå og skyde med. Og som er ufatteligt lækkert at have i hånden. Så på mange måder, så er det bare et rigtig, rigtig fedt kamera.
videre med lidt mere street her. Altså, det er jo straight ud af kameraet med farverne, og der kan de altså bare et eller andet. De her farveprofiler, også den nye farveprofil her i... den nye farveprofil i, i eksportereren gør det bare mega godt. Giver bare nogle lækre filer. Så hvis I skyder footy, så husk lige at prøve at lege lidt med nogle af de her farveprofiler. Hvis I bruger Capture One, så får I dem faktisk med ind herinde. Og kan skifte dem herind også, så vi kan tage de forskellige footy-filer herover fra kamera. Det svarer til, ligesom hvis I skyder i kameraet. Akros og SD og så videre. Classic Chrome, Classic Negative, Tønne, forskellige monokromfilter, Runic, Provia og så videre. Så husk lige at gå ind og give dem et kig også, hvis det er i... Ja, fuldt de skyder. Vi kigger lidt videre her. Det skal have noget kontrast, og vi laver lige en vignette ind omkring den gode mand her. Han sidder og hygger sig i sin frisørsalon. Og det er skudt ind igennem vinduet, som vi nok kan regne ud. Så fandt jeg den her, den kunne jeg simpelthen ikke stå for. Jeg synes simpelthen, den der lille sæde på døren var simpelthen så sjov. Og hyggelig på en eller anden måde. Det var lige hurtigt lille billede. Det behøver ikke altid at være kæmpe stor kunst. Det havde været lidt sjovt, hvis de her klistermærker ikke var der. Men alligevel. Noget kontrast i. Det er skudt igennem glasset på gelænderet i den ene side. Som giver de der sjove spejlinger i det. Ja, det er sgu ikke helt. Panorering kan man faktisk også godt med et footy. Også selvom det ikke har stabilisator til at hjælpe en, så kan det godt lade sig gøre at få noget panorering ud af det. Så jeg vil påstå, at man faktisk kan løse rigtig mange opgaver med footyen her, men at at du erhvervsfotografer rundt og skal løse deciderede fotoopgaver, så vil din XT3'er være meget nemmere at arbejde med på rigtig mange måder. Men det betyder ikke, at man ikke skulle kunne have en af hver i tasken, fordi de har været deres force i min bog. Skal nok ikke lige croppes i 16.9 og F-format. Det ser sgu lidt fjollet ud. Sådan der. I stedet for. Og mange af de her filer her, der er det egentlig primært noget kontrast og vignette og sådan ting. Som jeg er inde og pille ved. Jeg elsker den måde, den røde farve står frem på i de her billeder her. Der er et eller andet det, som bare fungerer rigtig godt. Minder lidt om, ja, det virker måske lidt klichéagtigt at sige, men for mig, der minder det altså lidt om film. I den måde farverne popper på. Ja, I ser, der kopierer jeg egentlig langt hen ad vejen bare indstillingerne fra det tidligere billede. Jeg har hoppet mellem dem her, der har jeg bare kopieret indstillingerne for det første billede videre ned til. Så skal man passe på her, hvis I kigger op på toppen af bygningen, og hvis I giver det for meget clarity, så får vi helt låst op. Her lysene kan rundt omkring bygningen. Man prøver at skifte de forskellige måder her. Det er ikke sikkert, det gør det helt store. Classic har faktisk nærmest ingen halo. Det bliver en fin lille halo i stedet for. Så er det stadigvæk bedst, jeg kunne lide neutralen. Sådan der.
Og hvis jeg nu går her op i hjørnet og trykker på pilen, så løfter jeg alle indstillinger på det her billede. Går ned på det næste og applyer dem. Rotation kommer ikke automatisk med, hvilket giver fin nok mening. Det var lidt fjollet at hive det med over på. Når man har skudt mange billeder, der virkelig er roteret på samme måde, og hvis man har det, så kan man gå ind og slå det til, så rotationen også kommer med. Rammer jeg lige forkert genvej her. Vi går ind og tone det lidt. Jeg har noget, der hedder Color Balance herinde, som er splittet lidt op i forskellige farver, i, eller forskellige toneområder. Og prøver at lægge lidt tone i skygger og højlys. Og vi får det, vi gjorde på forkert lag her, kan jeg se. Sådan der. Så giver det mere mening. Ja, sgu ikke helt. Det er ikke alle de her billeder, som er helt fantastiske. Nu løber jeg dem bare lige hurtigt igennem her. Så kan vi jo altid diskutere, om det er nogen, der skal videre i systemet end det. Det er ikke sikkert, det er det. Men det er det fede ved, når jeg i min bog, når jeg går og skyder street, det er, at når jeg laver streetbilleder, så laver jeg ikke billederne, fordi at jeg skal. Jeg laver dem, fordi jeg har lyst. Så det vil sige, at jeg skal ikke levere noget. Jeg skal ikke gøre nogen tilfreds ud over mig selv. Og hvis jeg går en lang tur uden at få lige præcis det ene billede, som jeg havde i hovedet, så gør det ikke noget, fordi så kan jeg gøre det en anden dag. Og om ikke andet have fået noget frisk luft. Igen, det er et godt eksempel. Prøv at se, hvor bløde farverne er. Det er en mærkelig måde at sige det på en farve, men der er en eller anden med toneovergangen og sådan ting i det her, som bare fungerer rigtig godt. Og det er en af de ting, som jeg elsker ved Fuji. Farven holder faktisk rigtig fint op her, uden de store problemer. Så har vi den gode Aarhus Banegård her. Rigtig pæn overgang i farverne. Vi får ikke sådan en kant på nieren. Fungerer rigtig fint her. Det må vi så gå ind og sige, at vi vil godt have baggrunden tonet lidt. Jeg kan jo egentlig selv bestemme baggrundsfarven her næsten. Nogle gange så er det lidt nemmere, hvis man giver den fuld skrald her, og så kan man altid bakke farven af bagefter, så man ikke... Altså kommer man til at gå way too far. Får bare lige et hint af blå. Det fungerer meget fint.
Jeg er faktisk skudt ind i et vindue på toget, som spejler over på en rulletrappe, hvor der også er glas med spejling. Altså det er sådan en spejling, spejling, spejling. Og det giver lidt noget sjovt. Jeg ved ikke helt om det er så forståeligt, hvad der sker, men det giver et eller andet alligevel. Vi prøver igen at sige, kopiere settings videre ned til det næste. Ja. Det havde været sjovere, hvis kameraet havde haft en stabilisator i den her samling her. Så havde det man bedre kunne lave det her billede. Jeg håber, at de propper det i deres XT4, når de kommer med den inden så længe. Det siger rygterne. Lad os nu se. Det er på mange måder til den her type billeder er nogle rigtig nemme filer at redigere. Der skal ikke gøres vanvittigt meget, og det her farvepalette, man får ud af det, det giver bare et eller andet specielt. Clarity, contrast, og vi bruger egentlig color balance en del, så er spørgsmålet, om vi ikke lige skulle smide den over i her, så vi faktisk får den over i vores basic tool. Tap, og så vi godt gøre det lidt mere nataktigt her. Efterhånden sjælden butik med plader og CD'er. Man skal godt se, at der er noget at hive. Vi startede filen her, og ret hurtigt herover, ikke? Så vi kan ret hurtigt og nemt gøre en hel masse ved filerne. Ja, det står ikke helt skarpt. Hvis jeg hiver noget op i himlen her, så... Så skyerne er der, men støjen kommer. Vi er også på 6400, og endda skubbet en smule, så det er ikke så mærkeligt. Men generelt set, så vil jeg sige, ISO 6400, selvom det er en halv lille sensor, alt efter hvad man skyder, så synes jeg faktisk, at det fungerer rigtig, rigtig fint. Jeg kan godt lide det, at have der hele farven og nok lidt. Men vi presser også fint. Det er nok en bil med LED-lygter.
Hey, selvportræt. Det vil vi lige have over i sort hvid. Nu bliver det lidt spændende at se her, der er sgu på 640. Der kan vi faktisk godt løfte. Vi får støj, men vi kan snilt løfte det op, sådan så man bedre kan ane hotellet i baggrunden derovre. En våd aften i Herning. Ja, der leger vi mere med farver end så meget andet. Sådan en helo som den vi har her, her, her. Dem er jeg ikke så tosset med. Det ser ikke specielt godt ud. Men de opstår nok på grund af en blanding af det her moderne LED-lys og kamerasensor. Og ja, de er ikke så nemme at komme ud og se billedet uredigeret. Jeg har dem også, og selvom jeg sidder og hiver i det herinde, så begynder det at være svært. Vi kan gå ind og tage fat i advanced color og se, om vi kan afbedre det lidt. Ved at gå ind og vælge den lilla farve. Og så se om vi kan skubbe den mere over i det blå, så har vi ikke så stort et farveskifte omkring det. Men du vil stadigvæk have kanten, desværre. Men ja, det hjælper dig lidt, at vi ikke får den lilla halo, men vi får den blå i stedet for. Ja, det træder stadigvæk meget ud. Ikke en vinder, men sådan lige, det kan de ikke alle sammen være. Selvfølgelig bare prøve at lave den sort ud og se, hvordan det ser ud. Ja, nej, heller ikke rigtigt. Faktisk bedre lignende farver. Ja. Sådan billede, jeg skal ønske fokuset er ramt bedre på. Kan alligevel et eller andet på en måde, ikke? Kopierer lige min settings med ned her. Jeg skal lige have skåret en lille smule ind i den side, så den der. Den før kunne måske også gå klar en lille smule. Så er vi klar til at tage bussen. Den får noget kontrast. Den bliver kølet af. Gevaldigt i dag. Den kan også godt få noget vignette. Clarity.
Who's gonna up? Væk med det. Min vej. Det er det der med den rolige hånd i regn og blæst. Ja. Og vi er taget i skoven. Måde fugt, de laver grønt på, hænger også bare. Den kan vi godt lide. Så kan vi hurtigt lige bruge den her fil her. Nu kan vi se, nu er der jo himmel i det her, og solen er lige herovre bagved. Men ja, det ser ud til, at vi fint kan begynde at hive den her, så vi kan få både det ene og det andet frem. Så selvom det er en crop sensor, så kan vi altså tage modlysbilleder i aftenlyset i Aarhus. Rettet lidt op på det her. Yeah. Not crazy about this one. I love the red, but ja, de andre personer er ikke så tosset med. Lige ved at sige, at vi kan kunne prøve at gøre sådan her. Helt andet billede. Meget sjovere i min bog, men ja, man kan ikke vinde hver gang. Lad os se, hvad vi lige kan få ud af det. Jeg havde nok ikke lige en rigtig optik på til det billede, jeg reelt set så. Den her er lidt sjov, fordi det er verden omvendt. Hvis jeg lige, om vi ikke kan rotere. Pokker her igennem den her. Heroppe bare. Der. Sådan der. World upside down. Sådan der.
Så vi kan undgå personen faktisk. Alt andet lige, så må man sige, at det her Fuji-kamera her, det laver altså bare nogle lækre filer. Ja, det er skide lækkert at sidde og arbejde med, når man sidder her i Capture One. Der er mange muligheder, man bliver... Jeg føler ikke, jeg bliver begrænset. Det er igen et modlys aftenskud her, og vi kan lige hive lidt i highlights, så vi kan boost shadows op. Det holder fint vand. Kontrast. Clarity på. Den kan også godt få et skud saturation. Den står jeg lige her midt i, men det er jo logisk nok, synes jeg næsten, i kraft af, at vi snakker decideret solnedgang. Så det var altså solen lige smask ind i kameraet her. Det kunne vi jo faktisk prøve at varme det hele en smule. Ja. Det skulle være det. Det der, hvor man lige vil ønske, at der havde været lidt mere plads i siderne. Havde jeg nu lige kunne få hende lidt ind i frame, uden at have tingene med her, så havde det hele været en lille smule sjovere. Men sådan hænger verden bare ikke altid sammen. Mere recovery her. Lidt nemmere udgave for. Men altså, igen, det virker bare så nemt og fint. Ikke det store at komme efter der. Og som I ser, så er der masser af farve og information. I highlights også. Jeg prøver lige at bare sætte tempoet en lille smule op her og løbe igennem, så I ikke skal sidde og blokere alt for meget med mine redigeringstimer her. Minder for meget om den anden. Det fungerer faktisk bedre i sort-hvid.
Den her synes jeg egentlig bare var lidt sjov. Parkering forbudt og lukket område osv. Ikke noget kunstværk. Bare ting, man ser. Og det er en af de ting, når det er, I er ude at skyde, hvis I går rundt og skyder street og sådan ting. Så skyd billederne. Det er digitalt, I skyder. I kan altid droppe dem, når I kommer hjem. Det er man mere end velkommen til. Og man behøver heller ikke at vise det til andre, ligesom jeg gør her. Nej, der er jeg jo selv med. Next. Det er faktisk lidt sjovt. Det her, det er en spejling. Man går lige af en lys rundt omkring. Og det her, det er en bygning, som er bag mig på den anden side af gaden. Med hul igennem, så det giver den sjov. Dobbelthulslyseffekt-ting. Dokken i aftenlyset skær. Så er vi på en anden dag her. Kan nogle gange være lidt sjovt med det der, synes jeg. Som om jeg ikke kan få kroppen til at vende sig rundt altid. Og når jeg så vender den om, så virker det til, at den hele tiden har gjort det. Ikke altid helt mening. Yep. Sådan der. De her indendørs modelskud her, som også ligger på lidt høj ISO, viser lidt om, hvor god den er til at holde farve i loft. Det er lysstoffer i loftet osv., der er brugt her. Vi snakker kontraster og smækker over i sort-hvid. Den der, sådan. Så kan vi godt presse det her helt ud i hjørnet jo. Sige så og lave nogle gode filer, nu er vi udenfor igen. Hvor tænker de her, så lige se, hvis vi hiver, ja, vi kan fint rescue highlights i himlen her. Det er det, der er ikke brugt reflektor eller noget som helst på de filer her, det er bare straight up, lynhurtige skud.
Så vi ser, så holder vi fint vand i både hovedtoner og himmel på en gang her. Så er vi i extreme. Her kan vi nok ikke... skulle lige ved, vi kan redde det også, ikke? Jeg får allerede meget af det. Mange muligheder. Flotte hovedtoner. Igen, ikke? Det er en fil direkte ud af kameraet her. Ikke? Ingen redigering overhovedet. Nu får lige se, hvad lyset og hovedtonerne de gør. Det er smukt. Jeg kan bringe det bare en lille smule balance i sådan en fil her. Det er jo... der er noget forskel på en før og en efter. Både highlightene på døren blev bedre, og baggrunden blev bedre. Fantastic details. Og den anden skal vi da helt sikkert herovre i noget sort ud. Og så skal den have noget at leve i her. Arbejdes lige til en kop kaffe. Jeg synes, at det her kamera virker til at lave nogle fantastisk gode filer at sidde og redigere i. Det der er ikke så meget at komme efter. Og det vil, man kan ikke bruge det som undskyldning. Hvis man ikke laver gode billeder, ligesom jeg ikke har gjort her, så er det ens egen skyld. Det hele det kan ikke blive lige godt, men det er ikke udstyret, der skal have skylden for det i hvert fald. Dynamic range for de her filer gør det rigtig, rigtig fint i beskrænkning af det er. Og vi også tænker på, at det er crop sensor kamera, så er der faktisk rigtig meget at hive i her. Og hold til de her røde, gule, orange farver rigtig, rigtig fint. Det er noget af det, der kan være svært for de her LED-kilder, ja. Lad os se, om jeg hiver det her i små stykker filmmæssigt, så holder farverne rigtig godt. Så både kamera og software snakker altså rigtig, rigtig godt sammen her. Det er ingen tvivl om. Der er point til både Fuji og Capture One i det her. Alt i alt, så synes jeg, at det Fuji, de har formået at få lavet her, det er rigtig, rigtig godt kamera. Og det er rigtig nemt at sidde og redigere filerne her i, og vi kan sige, at vi har
lavet ret store ændringer, nogle af dem, og nogle af dem har vi lavet små ændringer i. Rigtig mange af filerne kan fungere rigtig fint, nærmest direkte ud af kameraet. Og der går man lige ind og piller lidt ved at fintune. Det er derfor, vi skyder RAW. Simple skud meget af det, men ja. En af de ting, Fuji er kendt for, er deres farver. Det er der ingen tvivl om, at det er noget af det, som bare er så ligger ved det her kamera. Altså, det laver bare en profil af farver og overgang, som er, ja, fantastisk. Og hvis man er til streetbilleder og nørderi og ikke har behov for, altså synes det er lidt sjovt ikke at gå og kigge på skærmen på kameraet hele tiden, så er der ingen tvivl om, så er der nogle muligheder og et fantastisk kamera i Expo 3, som også gør noget andet. Det tvinger dig til at se og kigge på en anden måde, og arbejde på en anden måde. Og det tror jeg, det er rigtig sundt at blive udfordret i sine vaner og skydemåder. Og når vi kigger redigeringen igennem her, så kan vi også tydeligt se, at det er jo ikke noget, der sådan nødvendigvis skal stoppe dig i at få billeder i kassen. Men det gør måske, at du får nogle andre billeder i kassen, end du ville gøre ellers. Du kommer til at træne dig selv i at se nogle andre motiver. Hvilket nok er rigtig, rigtig sundt for os alle sammen. Tak for denne gang. Husk at subscribe og ring the bell og så videre, thumbs up, alting det hjælper. Det tager utrolig lang tid at lave de her videoer, så hvis I gider at bruge lidt tid på det og støtte op omkring det, så det er bare super fedt. Tak.